Lad mig lige give et sådan meget praktisk, klinisk eksempel fra den tid, hvor jeg arbejdede som psykoterapeut, privat praktiserende psykoterapeut. Jeg havde på et tidspunkt i 90'erne sådan mange klienter, som havde været udsat for virkelig voldsomme ting. Mordforsøg og voldtægt og voldsomme trafikulykker og flyulykker. Mennesker, der havde oplevet deres egne børn og familiemedlemmer blive slået ihjel for øjnene af dem. Og altså virkelig, virkelig voldsomme ting, hvor jeg indimellem virkelig måtte tage mig sammen for ikke at dåne, altså af ubehag ved det. Så. Men af en eller anden grund, så blev jeg opsøgt af rigtig mange mennesker, der havde den slags forfærdelige, tragiske oplevelser i bagagen. Og på et tidspunkt, der blev jeg opsøgt af en ung kvinde. Hun har vel været omkring de 30. Og hun havde været udsat for en meget, meget bestialsk voldtægt, hvor hun var blevet forfulgt hjem en aften i København og skubbet ind i sin egen lejlighed og blevet mishandlet i timevis, så hun var ved at dø af det. I forbindelse med voldtægten, der var hun blevet bundet omkring ankler og håndled og omkring halsen med ledninger. Hun var så traumatiseret, så I kan ikke forestille jer. Altså, hun kunne ikke engang have et ur på. Efter halvanden års terapi to gange om ugen hos en psykiater, kunne hun ikke engang have et ur på. Hvorfor tror I? Fordi hun røg lige ind i erindringerne om at være bundet omkring håndledene. Ikke også? Forestil jer, hvordan hendes forhold var til mænd. Ikke også? På et tidspunkt så spurgte jeg hende, må jeg prøve at holde ganske blidt omkring dine håndled? Altså jeg vil gerne mærke, hvor kraftig reaktionen var. Det blev ikke bedre af, at jeg fysisk lignede voldtægtsmanden. Heldigvis fik hun tillid til mig i løbet af en sessionstid. Den dag, hvor det store skift kom, der spurgte jeg, om jeg måtte mærke hendes reaktion. Så jeg tog lige så forsigtigt og nænsomt omkring hendes håndled. Og det var virkelig en bizarre oplevelse. I samme øjeblik, jeg tog hende omkring håndledene, så blev hun ligesom et lig. Hun blev iskold, fuldstændig stiv, som om hun var blevet frosset ned. Og hun kunne ikke være i sin krop. Altså det kunne hun generelt heller ikke. Og ligesom mange andre voldtægtsoffer, hun følte sig beskidt, havde en underlig, absurd skyld og skam over det, der var sket, selvom hun havde faktisk ikke sådan objektivt set nogen skyld i det. Nå. Jeg arbejdede med hende, og det her det er sådan en af de der, I ved, som man, hvis jeg nu havde været den legendariske hypnoterapeut Milton Erickson, så ville det være sådan en af dem, de der cases, som var endt med, og så blev hun gift og fik nogle dejlige børn og levede lykkeligt til hendes dages ende og så videre. Og det er også lige før, ikke også? Fordi det, der skete i den her session, det var, at jeg fik hende lukket ind i hendes essens. Jeg fik hende lukket ind i at være den, hun dybest set var. Det har jeg altid været god til, af en eller anden grund. Så jeg fik hende lukket til, om man så må sige, at mærke sin dybeste væren. Altså finde ind et sted, hvor hun kunne mærke en helt enkel, ureflekteret oplevelse af, at jeg er væren. Det fik jeg på en måde, det fik jeg hende til, at fastholde nok til, at vi kunne gå ind i erindringerne af voldtægten med den oplevelse af identitet. Og ved hvad der sker, hvis man gør det? Man bryder fuldstændig den syntaks, der er i sindet. Det vil sige, man bryder den sammenhæng, der er i sindet, og man kan ikke længere opretholde identifikationen. Hvad var hendes problem? Hendes problem var, at hver gang, at der var et eller andet omkring håndledet, eller nogen, der lignede, eller en eller anden omstændighed i hendes liv, som bare havde ganske små associationer, så kom hendes posttraumatiske stress op. Ikke også? Hun blev fuldstændig op at køre. Ikke også? Hvorfor? Fordi hun dybest set siden voldtægten havde taget identiteten voldtægtsoffer på sig. Hun var et voldtægtsoffer. Lige så snart der skete et eller andet i omgivelsen, så røg hun ind. Og det var ikke bare, at hun var inde i erindringen og oplevede alt det ubehagelige igen. Det var slemt nok, men hun blev offer. I det øjeblik, at jeg fik hende til at genopleve traumet fra hendes essens, fra hendes spirituelle kerne, vil nogen sige, så brød vi fuldstændig identifikationen. Ikke mere offer.
Lad mig give et eksempel på, hvad jeg mener med syntaks. Hvis I nu tager fire ord. Hunden løb efter katten. Og vi bare bytter rundt på syntaksen. Nu bytter vi rundt på hund og kat. Katten løb efter hunden. Samme fire ord betyder bare noget andet. Når vi bryder identifikationen med noget i vores sind, med en rolle, vi har haft, så bryder vi syntaksen. Vi frisætter energi. Vi vågner. Det er ligesom at vågne op af et mareridt. Det hun oplevede, det var, at varmen kom tilbage i kroppen. Hun kunne pludselig være i sin krop igen. Hun spændte af. Hun kunne tænke på voldtægten. Ikke som andet end noget forfærdeligt, der var sket, men hun var overhovedet ikke identificeret. Hun kunne tænke på det fra sin kerne. Og det var en forandring, der holdt. Det tog 1,5 time, og så var hun fri. Og så var det jo så, at jeg fik julekort de efterfølgende år. Nu så havde hun fundet en kæreste, og så var hun gravid osv. Altså, det var virkelig et markant skift. Og hvorfor? Fordi vi arbejdede dybt med hendes identitet. Det var det, der var det afgørende. Og jeg kunne give jer hundredvis af eksempler på, hvordan det, vi slås allermest med, det, der er vores største udfordringer, det, der er vores tilbagevendende temaer, i sidste ende handler om identitet. Derfor identifikation, disidentifikation. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. Hvor ordet syntaks? Ja. Vil du definere det? Ja, syntaks er ligesom sammensætningen. Det er den sammenstilling, for eksempel af ord, som giver ordene deres mening. Så, og sådan er det med alt i sindet, ikke også? Altså, det har betydning ud fra en bestemt sammenhæng, som det indgår i. Altså, en posttraumatisk stress for eksempel kan kun... Altså, lad os sige, at jeg har posttraumatisk stress efter en bestemt forfærdelig oplevelse, jeg har haft. Som soldat, som voldsoffer, involveret i en eller anden form for ulykke eller noget andet. Ikke også? Ja, altså, syntaksen her er, at man har erindringen sammen med en bestemt selvfølelse. I det øjeblik, at man ændrer selvfølelsen, så bryder man den sammenhæng, kan man sige, eller man bryder den syntaks, som skaber meningen. Og i det øjeblik, at man bryder den, så er forbandelsen brudt. Ikke også? Så, hvis jeg nu skal runde af, så vil jeg sige, at noget af det, som vi så selvfølgelig har stor fokus på her, det er ikke kun at arbejde med vores selvtillid, vores selvværd, vores selvrespekt, med de roller, vi bliver taget af, og som kører os rundt i livet, i livets manege. Vi arbejder også med det, vi dybest set er, med vores værenskerne, fordi erfaringen er, at det er der, at glæden, friheden, meningen og i virkeligheden også kærligheden kommer fra. Jo dybere vi kommer ind i vores oprindelige værenskerne, jo mere vågner vi op, jo mere begynder vi at leve indefra og ud, jo dybere en transformation gennemgår vi i forhold til de udfordringer, vi har i livet.